kommer fra Riksvær, men bor i Lyngby. Og jeg har altid sunget rigtig meget derhjemme, og gerne så højt som overhovedet muligt. Men så snart der kommer nogle andre udefra, så har jeg rigtig svært ved at skulle synge over, hvor man bliver rigtig nervøs. For at ligesom skulle blive bedre til at gøre de ting, som jeg faktisk rigtig gerne vil, så har jeg lavet en bucket list. Og så har jeg faktisk et punkt, der hedder at synge foran 100 mennesker. Syng for 100 mennesker. Check. Nej, det er flot, den kjole. Oh, jeg må lige tage brillerne af for den her. Ej. Wow. Hej, mit navn er Iben. Jeg er 24 år og sindssygt nervøs for at stå her. Hende er sådan her. Men jeg glæder mig til at synge for jer. Ja, Iben, tag en dyb indånding. Pust ud. Og så giv en gas. Så er det nu, Iben. Guess it's true, I'm not good at a one-night stand. These nights never seem to go to plan. I don't want you to leave, will you hold my hand? Oh, won't you stay with me? Cause you're all. Det bedre, når hun ikke er så nervøs, som hun var der. Jan, du hørte Iben. Hvad oplevede du? Jamen, jeg er kæmpe fan af din stemme og din klang. Det har du helt styr på, synes jeg. Jeg synes godt, du kan arbejde lidt med måske din krop og sådan bruge scenen lidt mere, for det var lidt kedeligt at se på. Ja. Jeg savnede i hvert fald, at du lige gav den lige de 10% mere, eller 20%. Ja, tak, Ian. Jamen, jeg iler. Super lækker. Jeg iler over til Alice. Hej, Alice. Hej, Christoffer. Og det ligner jo simpelthen et nytårsskrud, du har på her. En disco-kugle. Jamen, der har jo noget til fælles. Ja, det har vi. Ja, lad mig høre, hvad du har oplevet her. Jamen, vi har mere end det til fælles. Jeg synes, du har en fuldkommen dejlig stemme. Jeg synes, du synger helt vidunderligt. Og for min skyld kunne du sætte dig ned i skrædderstillingen og synge den sang. Jeg lukker øjnene og nyder det. Det er alt, hvad jeg godt kan lide. Så godt gået. Tusind tak. Tusind tak, Alice. Iben, du har fået 61 stemmer. Og med de stemmer, der kan du altså indtage...